samme før. Der var meget mere krudt i. Hvad så? Men det gør ikke noget, så det er ikke farligt. Hvis du bliver ramt af den, så dør du. Jeg har ikke sagt noget i tid. Yes. Jeg tager en tur i byen bagefter. Og først fingrene ind til sidst. Fordi den er meget fint. Kun pege ned med skiverne. Det er en herretur. Ja. Altså, vi skulle have gæster i morgen kl. 2, så skulle jeg være hjemme. Så er vi hjemme her. Så skal vi ikke